video. Ja, vi skal have nogle 5 til turen. Samme video igen. Nu er vi endnu tættere på. Ja, ja. 10 minutter. Ja, ja. Det bliver det vildeste. Det her, det bliver det vildeste i YouTube helt nogensinde. Jeg har været fejl igennem 6 timer, og sådan vil sejle. Ja, nu er jeg der. Nå da. Nå da, da. Hvor står du ikke derovre? Det er over. Jeg er lidt på venstre side derovre. Jeg kan ikke lide det der. Han har jo ikke været så lov af. Jeg tror, der er det her, ikke? Ja. Problemet, hallo, der er en kajakroer, der er lavet uden os. Det går ganske hårdt med en kajak der, tror jeg. Og det er en kælling. Oh my god!